rav, havets guld. Vi har altid været fascineret af det. Man har samlet det, bearbejdet det og brugt det til blandt andet smykker. Det er fascinerende at finde et god, stort stykke rav, eller mange mindre stykker, og komme ud og tage sådan et stykke, der er 40-50 millioner år gammel, og der er ikke andre, der nogensinde har rørt ved det. Og eventuelt finde et stykke med en insekt i, som også er 40-50 millioner år gammel. Nogen findes ikke mere. Det er virkelig spændende. Og når vind og vejr, det er de rigtige hjørner, jamen, og man ikke kan komme afsted, jamen det er ligesom at have influenza. Man er syg, man kan gøre noget, man kan være skælde arbejde, når det er rigtig slemt. Man skal afsted. Jeg gik og samlede fossiler på Langeland med forskellige sten med forskellige ting i. Og så kommer det en ældre mand hen og siger, samler du rav? Og så siger jeg, nej, hvad er rav? Jamen det er sådan nogle gamle harpiks. Og så siger jeg, det kender jeg slet ikke. Jeg samler fossiler. Jamen sagde ved du, inde i det rav, der ligger også insekter, og der kan du simpelthen lige så tydeligt. Og så tog han med på en af sine strandture der for at finde rav. Vi fandt ikke noget. Men så var jeg med ham hjemme, og han havde en stor cigarkasse stående fyldt med rav. Og jeg tog sådan en klump i hånden, og så kriblede det bare op i hånden. Og jeg sagde, det her, det skal jeg altså til at arbejde med. Og der er jeg så været 13 år, 12-13 år på det tidspunkt der. Og om det er sådan en eller anden form for forelskelse, det ved jeg ikke, men så er jeg i hvert fald været lykkelig forelsket nu i 50 år eller mere. Så det er jo mange år, jeg har haft et godt forhold til det materiale.